Velkommen til. I dag skal vi finde ud af, hvorfor folk godt kan lide at bo i Uldalen, så vi lister lidt rundt og spørger på denne arbejdsplads. Goddag, Lisbeth. Må jeg ikke lige spørge dig om et par ting? Det må du gerne. Det er godt at bo i Uldalen på grund af fællesskabet, fordi vi kender naboerne, vi kender hinanden. Det er et trygt sted at bo, fordi man ved, at der er nogen, der er der for en, hvis man får det svært. Og så findes der en fællesspisning, som er en genial ordning, hvor vi kan komme ned og spise mange aftener for at lave mad en gang imellem. Jamen det er fordi, der er så nogle gode mennesker, der bor her. Og så kan jeg godt lide, at der opstår sådan nogle spontane fælles ting. Sådan at i det her liv, der planlægger man så mange ting, men der opstår tit noget her, der ikke er planlagt. Og det kan jeg godt lide. Det er super fedt, fordi at man har altid mulighed for at være sammen med nogle mennesker, man godt kan lide. Det er godt, fordi det er trygt. Det er lidt som at bo i en landsby. Man kender sine naboer, og vi ved, at de vil hjælpe en, hvis det bliver svært. Hvorfor er det godt at bo her? Ja, jeg har boet her mange år. Jeg tror faktisk, at vi bor her, fordi at vi synes, der er en masse dejlige mennesker herude, og vi har et dejligt hus. Og vi synes også, det er dejligt at komme ned i fælleshus og spise der om fredagen, og vi kan hygge os om fredagen med et glas vin. Og så, ja, jeg har nogle gange spurgt os selv, jamen, når vi har boet herude i så mange år, at man skulle rykke sig selv op med rode en gang, man får prøve noget nyt. Men så tænker vi rundt omkring, jamen vi finder ikke noget, der er bedre. Så vi har blevet boende her gennem mange år. Jeg synes, det bedste ved at bo i Uldalen, det er, at man bor tæt på så mange mennesker, man kender, og man kender rimelig godt. Det synes jeg giver en dejlig tryghed i forhold til at lade sine børn løbe ud og lege. Jeg synes også, det er dejligt at bo i Uldalen, fordi der er mulighed for at spise med til fællesspisning og mulighed for at deltage i sådan forskellige sociale aktiviteter på det niveau, som man nu synes, man har overskud til at tid til. Da jeg flyttede ind i Uldalen her, der kom jeg uden at kende nogen som helst her i Aalborg, og jeg var utrolig glad for at flytte ind i Uldalen her. Mine børn, de havde været her i 5 minutter, så stod der allerede en lang række børn her uden for hækken og ville lege med dem. Og det har været kanon godt lige fra start. Det er et meget, meget trygt sted at have børn. Det er sådan et lille lukket samfund, hvor alle de voksne selvfølgelig kender børnene og også tager sig af dem, hvis de har brug for, hvis børnene har brug for noget voksenkontakt og noget voksenhjælp. Jamen det bedste ved at bo her, det er jo fællesskabet. Og så det, at man har så meget med sine naboer at gøre, at man kender dem. Og det er ikke bare sådan nogle, man bare lige hilser på en trap på. Det er rigtig dejligt at være single i Uldalen. Vi er en del singler i Uldalen, som har været singler længe og meget. Og, jeg føler, at man som single her bliver respekteret på lige plan med alle andre. Men jeg oplever også, at ægteparerne ikke er klistret op af hinanden, men fungerer som enkeltpersoner. Og der indgår vi som singler på lige fod. Hvad hedder du? Emilio. Emilio. Kan du godt lide at bo i Uldalen? Ja. Hvorfor? Jeg kan ikke huske. Hvad er det, der er sjovt ved at bo i Uldalen? Det er, at Sebastian bor her, og jeg kan lege med ham.